Jeg tør nok love for, at det er bare monstervarmt dernede. PT på Mallorca, 34 grader. Befinder mig lige nu i et, som du kan se, fitnesscenter. Og her er endnu mere end 34 grader. Og nok, det ved jeg ikke, 40 grader. Men grundet stedighed og vanvid har jeg nu befundet mig 40 minutter på en kropsmaskine, hvilket bestemt ikke var nogen lidelse. Men ting må gøres med mod over stepperne, og så gjorde det faktisk for primært en ting, og det var egentlig derfor, jeg lavede en video også. Det var fordi, at jeg bruger det til simpelthen at få roen på hovedet. Og det er rigtig hårdt for mig at være på ferie med rigtig mange mennesker, og befinde mig i en bus med mennesker, jeg ikke kender, og det skylder min PTSD. Så derfor har jeg brug for lige at få lukket noget steam ud, og være lidt i fred. Og 35 grader i et fitnesscenter, så er der ikke ret mange andre gæster. Det er en kæmpe fordel. Og man skal jo finde ud af, hvor man skal være, når man skal være væk fra alle menneskerne. Og så kan min datter hvile sig lidt i varmen, og jeg kan træne lidt mere og drikke noget mere i aften med god samvittighed. Så alt i alt, win-win. Hvad bruger du? Det var egentlig derfor, jeg lavede videoen. Hvad bruger du, når du har brug for at være alene? Hej.